Halløj, og velkommen til. I dag, der leger vi lidt med Shockwave Launcheren og den der nye... nye er den jo ikke mere, men de der Mythic Items. Og så prøver vi også lidt ad med en Skybase, som... Ja, det kunne have gået bedre, som jeg også kan se i videoen. Men jeg fik det til at lykkes lidt, det der med at Shockwave op, og så få folk til at dø med forblemmes med den der Mythic. Det er bare ligesom, at når man, når man kommer langt væk fra en person, så rammer den ikke så godt. Og det er også godt, at den ikke gør det. Så det er svært at line op. Men det lykkedes en lille smule. Og som sagt, Skybase, jeg prøvede, spillet gad mig ikke. Det er ikke min skyld. Ja, yeah. Lad os komme i gang. Nej, så er det mini, så lige drukker vi Big Shield. Jamen altså. Vi så vi kan få fat i den der. Det kunne da være meget lækkert. Ikke så langt væk. Men der er nok også andre, der prøver at tage den, kan jeg forestille mig. Ikke nogen. Han har en chokovel lavet her. Hvor er han? Jeg hørte ham lige. Jeg finder bare min egen, så. Hvad er en, der er vild? Ved du hvad, den skal lige have med den der. Mange tak. Det var det, jeg ledte efter. Hvad ramte jeg ikke? Det er godt meget, når der er så mange, der har dem, måske. De er jo ikke sjældne, men rigtigt. Og jeg har slukket light, det er rigtigt. Jeg glemmer hele tiden af en ting. Det er, jeg kan ramme noget lige nu. Så kan jeg få alle de forkerte knapper. Farvel. Yep. Der lykkedes det, let's go. Vel. Yep. Oh, okay. Nej, han fik den. Han fik alle rockets også. Nej. Fuck. Han skulle lige komme og skubbe mig væk i en bil. Problemet er, nu hvor der er så mange, der har shockwave launchers. Så når man nakker folk, så har de som regel ikke nogen rockets. Selvfølgelig ikke. Hvad er det, skal jeg ikke lide en del af. Og jeg er slow glide. Fuck, jeg glemmer det hver gang, Ikke gør det, ikke gør det. Ja, fight med hinanden. God idé. Meget bedre idé. Bare lad mig være. Ja. Perfekt. Vi laver sådan en, og så kan jeg sidde og være træls. Jeg glemmer det hele tiden. Ej, så den anden får en. Please have rock. Så stod det. Ikke til mig. Ikke gør. Ah! Ikke gør det mod mig. Ikke gør det. Hvorfor har hun ikke flere rockets hende der? Det er pisse irriterende. Nej! Okay, det var kaos. Jeg tror virkelig alle sidst havde en shockwave launcher med rockets i. Jeg kan bare høre den der boom hele tiden. Arne fisk. Får man ikke rockets i lamaer egentlig, nu jeg tænker over det? Det kan være, at jeg simpelthen kan finde sådan en. Problemet er, at jeg ikke har set en lama i... Jeg ved ikke... sidste gang jeg åbnede en lama, det var den gang, hvor at de der chili nogen, de kom ud. Jeg har ikke set nogen lamaer siden. Hvilket, det er lige ved lidt tid siden. Det synes jeg er lidt voldsomt. Prøv at sætte den dårlig til noget skud. Selvfølgelig bare en AI. Men alligevel. Jeg synes, den lander lige omkring mig hele tiden. Aldrig lige siden af. Men nu, den tager vi altså lige. Prøv bare launch den til den. Ja, så er jeg sikker på at få den. For jeg kan ikke launch bedt den alligevel. Det kan jeg godt. Men jeg glemmer hele tiden, at jeg er slow glide. Wait, er det en chocolate launcher? Jeg synes, det ser guld ud, det der. Ja. Let's go. For satan. Hun tog mig ikke, vel? Hende har ikke lige lyst til at fight.
Men nej. Lad være. Men jeg kunne nok min fall damage måske. Det kunne være, jeg kunne få lov. Eller kill. At jeg kunne få lov til det. Lad nu være. Chill. Hey, ja, hun er voldsom hende der. Fuck. Du er lige død, tak. Ja, det er jo bare et spørgsmål om tid, kan man sige. First landing, let's go. Are you kidding me? Så er der også en deroppe. Der skyder min shotgun ikke. Det gjorde hans. Jeg tror, det jeg skal gøre med det, det er, at jeg simpelthen skal sørge for, at de har height. Og sådan okay højt op, og så shock vi op til dem, og så shock, og så hive dem sådan med ud. Jeg tror også, det er det, jeg gjorde de andre gange, i hvert fald en af gangene. Fordi så er, er rangen ikke langt væk, så den er nemmere at ramme med. Og plus, hvis de er simpelthen højt op, og jeg så bare skyder dem ud i siden, så har de ikke noget connect til heller. Så jeg tror, at sådan, det er the way, at man skal bruge den. Back to back rockets i armor crates. You love to see it. Giv mig lige en pump også. Tak. Fan. Oh, okay. Han er død. Har den. Ej, min musikledning er irriterende. Den behøver med at gå imod alt muligt, det skal den lade være med. Og der var en. Hvorfor sidder der en der? Jeg ved godt, jeg vil også derind, men... Jamen altså. Okay, der er... Ja, det var lidt skuft. Easy bounty, easy life. Nope. Oh, altså ja. Hvad er også en for at få rockets i armor crates? For jeg føler, at jeg har været simpelthen heldig med at få dem. Det er umiddelbart ikke det bedste sted i verden at gøre det. Men hvis vi skal prøve at lave en skybase, så tror jeg, det skal være nu. Og så satser vi på, at vi ikke bliver spleefet. Nu gør det her langs zonen herude. Ah, det bliver spottet det her. Men vi prøver. Nu kan jeg redde mig selv med den der mythic ting, hvis det går galt. Jeg er bange for, at jeg bare vader ud over med skyle. Jeg skal bille det med lige pludselig. Ah, stille og roligt, stille og roligt. Ja, det der, okay. Ja, super. Og det er toget, det er faktisk perfekt. Altså, hvis man bruger øjnene, kan man sagtens se. så mange mats har jeg bare heller ikke. Jo, ja. Zoomer godt inden. Ikke for langt væk. Fuck. Hvis det er den her ende, så bliver jeg jo spleefet. Så ser de den. Hvis det er den anden ende, så ved jeg ikke, om jeg nok match til at komme over. Det tror jeg ikke, jeg har. Vi satser på det i midten, så. Please, nogenlunde i midten. Ikke helt modsat. Er det fint? Det tror jeg, det er fint. Kan godt have flere match. Trust. Der står jeg ude i stormen her, og det bugger stadigvæk. Jeg tror faktisk, de havde fikset for længst, men nej. Så jeg skal følge zonen og ikke kigge på mappet, for det kan jeg ikke regne med. 500 mats. Yeah. Fuck! Se, det er lidt det, der ikke måtte ske. Det ved jeg ikke, om jeg overlever. Turen derover. Jeg er nødt til trust. Jeg kan ikke rigtig komme op igen, jo. Den skal... Hvis den går modsat igen i hvert fald, så...
Så er jeg fucked. Dang it. Og så træls ikke er jeg nok Mats med. Ja, det er så sæt det her. Ja, det var de Mats jo. Så... Ja, det er lidt min eneste mulighed der. Ja. Hun kan godt lige være nogle mats i sted. Hvis jeg havde... Hvorfor er zonen så meget imod mig? Vi må gå modsat. Det er jo ikke engang match til... Altså, det var, jeg skulle have gemt en lille smule match, så bare hoppet ned noget før, så jeg mindst kunne bygge et par væg. Men... Altså, man skal gå all in. Det er reglen. Det var simpelthen uheldigt. Jeg gad spillet mig sgu ikke lige, synes jeg. Det er skuffende. Jeg kunne være kun... Jeg kunne måske... I hindsight havde farmet en lille bitte smule mere træ, end jeg gik op, men zonen kom, så jeg gik lidt panik, og jeg ville ikke tage for meget zone damage. Selvom jeg også kan se nu, at nu havde måske lidt zone damage været fint nok i forhold til, at jeg faktisk kunne bygge derover. Men jeg blamer spillet, fordi jeg ikke lige gik hjem under en zone. To gange i træk faktisk, direkte modsat. Altså, watch det. Ja, det var uheldigt. Men ja, det var bedre end de forsøg, som jeg havde optaget, som jeg så ikke blev til noget alligevel, fordi... Jeg blev skudt efter, at jeg kom fem gange op, eller sådan noget. Men vi fik da lavet en lille skybase, og vi fik da... Fik et par kills med den der combo også. Så det kan da noget. En lille smule i hvert fald. Men ja, hvis du kunne lide videoen, så må jeg gerne smide den en like. Det vil så kæmpe stor pris på, og så må have en rigtig god dag. Bye bye.